Jeg har haft både den ære og glæde at være protektor for børn og unge sår. Som sagt siden 2013. Og allerede på mit første møde med organisationen blev jeg præsenteret for visionen om at etablere et nationalt sårcenter. Et center, hvor alle relevante fagpersoner kunne få tilstrækkelige kompetencer til at kunne forebygge, identificere og behandle mennesker med komplicerede sår. Erfaringer og undersøgelser viser, at når mennesker med komplicerede sår ikke får den nødvendige og tilstrækkelige støtte, vil det oftest have høje menneskelige og samfundsøkonomiske omkostninger. Det er derfor med særlig glæde, at jeg i dag er med til at indvie det nationale sårcenter, som arbejder med forskning, viden, formidling og efteruddannelse på sårområdet i hele Danmark. Et center, som på sigt også vil kunne tilbyde psykologisk behandling til voksne og ældre med komplicerede sår. På samme måde som børn unge sår i dag tilbyder børn og unge efter taber for ældre eller søskende. Under mit første besøg hos børn unge sår havde jeg den store privilegium at blive inviteret i en sårgruppe. De unge i gruppen var alle i starten af 20'erne og havde mistet deres mor, far eller begge forældre. De unge var ude af stand til at bearbejde såren på egen hånd. Deres sår var blevet behandlingskrævende. Nogle af de unge havde svære traumer fra opvæksten med en syg forældre forud for dødsfaldet. Nogle havde mistet pludselig og voldsomt, for eksempel ved selvmord. Flere havde udviklet en depression. De havde alle svært ved at koncentrere sig. Og nogen havde mistet lysten til at leve. Uden specialiseret sårbehandling risikerede de at tabe af en forælder ved invalidere deres evner til at klare sig i livet på en god måde. Et år efter mit besøg i gruppen havde jeg mulighed for at møde nogle af de unge igen. Det var en glæde at tale med dem og høre dem fortælle, hvordan de var vendt tilbage til livet. Maria på 22, der havde mistet sin mor efter et langt sygdomsforløb, fortalte året tidligere, at hun ikke troede, hun ville overleve at miste sin mor. At hun heller ikke havde lyst til det. At hun havde været så langt ned, at hun ikke troede, hun nogensinde ville kunne komme op igen. Da jeg mødte Marie igen, et år efter, fortalte hun, at hun havde fået en kæreste, var kommet i gang med en uddannelse og begyndt at tro på, at livet også kan være godt. Hun fortalte, at hun aldrig ville få det liv, som hun havde ventet og håbet på, men at hun nu i dag troede på, at det liv kan godt blive et godt liv, til trods for moderens død. Det er svært rigtigt at kunne forstå, hvor ufatteligt hårdt det kan være for et barn eller en ung at miste en forældre eller søskende. Men risikoen for at få tilværelsen slået ud af kurs gælder ikke kun børn og unge, der mister. Forskning viser, at cirka hver tiende af alle voksne efterladte bliver syg og sår og har brug for professionel støtte og behandling. Når vi ser på demografien i Danmark, er det et stigende antal af ældre. Det betyder, at endnu flere vil få en kompliceret sår. Der er en tendens til at tabe, tristhed, savn og smerte sig som en naturlig del af alderdommen. Og at der ikke er et så stort behov for, at det tages hånd om ældres sår
efter at de har mistet en ægtefælle gennem mange, mange år. Manglende viden om kompliceret sår hos ældre kan derfor lede til både underbehandling og fejlbehandling. Derfor vil det Nationale Sårcenter styrke forskning, formidling og behandling, når det gælder sår hos voksne og ældre. I børn, unge og sår har jeg også mødt børn, unge og voksne, som har fortalt om den mur og tavshed, de ofte mødes med af omverdenen, efter at have mistet et nærstående familiemedlem. I forbindelse med Kronprinsparrets sociale pris, som børn, unge og sår sidste år modtog, hørte jeg blandt andet om, hvordan de frivillige, der selv har mistet forældre, bidrager til at nedbryde tabuer omkring døden ved at holde oplæg om deres egen tab i folkeskolerne og gymnasier. At videregive sin personlige historie er både modigt og så vigtigt, fordi ved at italesætte sår, er vi med til at nedbryde den mur af tavshed. Det er også en del af det Nationale Sårcenters arbejde, at nedbryde de tabuer, der er forbundet med døden. Det Nationale Sårcenter sætter derfor døden på dagsordenen, også for voksne og ældre, og insisterer på, at vi danskere bliver nødt til at tale om døden, for at sikre, at færre, der har mistet, går alene med deres sår. Det er en glæde ved indvielsen i dag at kunne fortælle, at jeg har takket jer til at være protektor for det Nationale Sårcenter. Så jeg glæder mig til at følge det vigtige arbejde i børn, unge og sår, og nu også det Nationale Sårcenter fremadrettet. Men selvom vi mister, må vi ikke miste håbet om, at glæden ved livet kommer tilbage. Mange tak.